Jeg får meget ofte spørgsmålet, Hanne, hvad er anerkendelse i grunden for noget? Anerkendelse er noget så enkelt som, at der altid er en god intention bag et barns adfærd og kommunikation. Der er altid en god intention også bag det, som vi kalder en uhensigtsmæssig adfærd og kommunikation. Og hvordan kan du så ligesom komme ind omkring det? Jo, det handler om, det er, at du er rigtig, rigtig god til at undre dig. Du er god til at undre dig over barnet, og du er god til at undre dig over dig selv. Så hvis vi sådan lige meget kort skal sige, hvad anerkendelse er, så er det, at der altid er en god intention bag, og at du kan stille ægte, nysgerrige og oprigtige spørgsmål ind til barnets adfærd, og også i forhold til dig selv. Og så skal du selvfølgelig være interesseret i svaret.